Hej og velkommen til den femte video i serien om HTML. I dag skal vi se på, hvordan man laver tabeller. Og det første jeg vil gøre som altid, det er at jeg vil lave en ny side til vores tabeller. Så jeg klikker igen ny, og vi kopierer forsiden. Og vi ændrer vores titel til tabeller. Og her. Tabeller. Og så laver vi et nyt menulink til en fil, som vi har tænkt os at kalde for tabeller.html, og linket skal selvfølgelig hedde tabeller. Så vi gemmer den selvfølgelig også som tabeller.html. Sådan. Og nu kan vi så gå i gang. Hernede der skal vi jo så have lavet vores tabel, og det allerførste tag, man skal bruge, når man laver en tabel, det er table-tagget. Og det er selvfølgelig engelsk for tabel. Og det lukker vi igen her. Så herinde imellem, der kan vi så begynde at opbygge vores tabel. Og det første, som man skal, eller man kan lave i en tabel, det er en række. Og som I jo nok ved, vi kan prøve at se det, hvis vi går ind i Excel. Her. Som I jo nok ved, så består en tabel af rækker og kolonner, hvor rækkerne er det, der går på tværs her, og kolonnerne er det, som går nedad. Så når vi skal lave en tabel inde i HTML, så skal vi så først definere en række, som er det, der går henad. Og det gør vi ved at skrive tr, og det står for table row. Den går vi herned igen og lukker. Og herinde imellem kan vi så begynde at fylde vores række ud. Og det vi så fylder i vores rækker, det er kolonner. Og det kan man gøre på to måder. Man kan enten vælge at sige, at den her kolonne, det er det der hedder en table header. Det vil sige en slags overskrift til tabellen. Og det vil vi jo meget gerne have i vores første række, så det gør vi nu. Det gør man ved at skrive th, som står for table header. Men jeg kunne godt tænke mig at lave en tabel over personer. Så vi skal bruge to kolonner. Og den første kolonne, den skal indeholde fornavne. Så overskriften til den her kolonne er fornavn. Og så lukker vi igen her. Th. Nedenunder kan vi så lave den næste kolonne. Og det skal også være en overskrift. Og her kunne jeg godt tænke mig at have efternavne. Så er vi færdige med den første række. Og så for at lave den næste række, går vi så ned på en linje her igen og skriver tr for table row. Og vi lukker den igen her. Herinde kan vi så begynde at fylde vores tabel ud. Så det vil jeg gøre. Og nu skal vi jo så, i stedet for at skrive overskrifter, have sat almindelige data ind i vores tabel. Og det gør vi med tagget td, som står for table data. Og table data, det er en almindelig kolonne i tabellen, og det vil sige, at den har ikke nogen speciel formatering, som tabeloverskriften heroppe har. Så herinde kan vi så skrive det første fornavn, og det skal være Lars. Vi lukker igen. Og næste kolonne skal der stå Larsen. Og lukker igen. Og som I kan se, så er det vigtigt, at man husker her at holde styr på, at vi heroppe kun definerede to kolonner. Så derfor kan vi hernede også kun definere to kolonner, ellers så kommer de ikke til at passe sammen. Og nedenunder igen kan jeg skrive tr for at lave en ny tabelrække. Og herinde, der skriver vi Søren td Sørensen. Og vi laver lige en sidste tr tabelrække td tabeldata, og den kalder vi Jens. Og Jensen. Og vi lukker vores tabelrække. Sådan. Så skulle vores tabel være færdig. Lad os prøve at gå ind og se den. Så vi går ind på vores side. Og kommer lige i tanke om, at vi har selvfølgelig glemt noget.
Vi har glemt at lægge vores menulink her ind på de andre sider, så det gør vi lige hurtigt. Så lige et mellemrum på meget. Så. Og så gemmer vi alle siderne på en gang. Nu kan vi gå ind og opdatere og se, at der er kommet et link til tabeller. Og hvis vi klikker på det, så kan vi se, at der her er kommet en tabel med fornavn, efternavn, og så står navnene hernede af. Men vi kan vel også lægge mærke til, at der ikke er nogen kanter på vores tabel. Det ser så meget ud som om, at navnene de står i ingenting. Så for at få kanter på vores tabel, så skal vi heroppe ved table-tagget bruge en attribut, som hedder border. Og herinde der kan vi så bestemme den bredde, som vores border skal have, og den angiver vi i pixels, og vi siger, at border her skal være 1 pixel. Og så gemmer vi. Og når vi opdaterer nu, så vil vi se, at der er kommet rundt om alle tabelcellerne her, der er der kommet en lille tynd streg, og rundt om hele tabellen er der også kommet en tynd streg. Så der altså nu er kommet linjer imellem vores celler i tabellen. Det næste vi så skal se på, det er hvordan man for eksempel kan få en kolonne her til nu at strække sig over flere kolonner. Det kan jo for eksempel være nyttigt, hvis vi ikke vil skrive et efternavn ved en af personerne. Så vi kunne prøve at tilføje en ny række, og vi lukker den igen med det samme, hvor vi herinde skriver td, og så skriver vi Kasper. Men vi vil ikke skrive noget efternavn til den her person, så i stedet for bare at gemme den som den er nu, så skriver vi herinde en attribut, som hedder call span, og det står altså for den bredde, som vores kolonne her den skal strække sig over. Og der angiver vi så, hvor mange kolonner den skal strække sig over. Og vi vil gerne have, at den her kolonne strækker sig over 2 kolonner, da det er det, den skal udfylde. Standard det er 1, så vi gemmer, går ind og opdaterer. Og nu har vi nede i bunden en kolonne, hvor der står Kasper, og den fylder 2 kolonner, som vi bad den om. Udover callspan, så er der også en anden attribut, som vi kan snakke om, som hedder rowspan. Den er lidt ligesom callspan, altså det, i stedet for at strække en celle over flere kolonner, så strækker den i stedet for cellen over flere rækker. Hvis vi skulle prøve at gøre det, så kunne vi gå herop og skrive td. Og så skriver vi row span. Og altså her, hvor mange rækker den skal strækkes over. Og herinde kan vi så skrive Simon. Og vi lukker den igen. Og hvis vi gemmer, går ind og opdaterer, så vil vi se, at der nu herude står Simon, og den strækker sig over 2 rækker. Det er også vigtigt at lægge mærke til, at jeg her skrev den nye celle op uden, hvis vi kigger på tabellen, så skrev jeg den her udenfor, ud for 2 andre celler, eller 2 andre rækker. Fordi hvis nu jeg bare havde skrevet den nedenunder, så havde den ikke haft nogen rækker at strække sig over, og den ville altså ikke ændre højde. Det kan vi lige prøve at gøre. Hvis vi tager den her og kopierer den i bunden og laver en ny række til den. Sådan der. Så ændrer den ikke højde, i stedet for så står den bare som en normal cellehøjde. Og det er fordi den så selvfølgelig ikke har nogen rækker at strække sig over. Hvorimod da vi satte cellen ind herop, så siger vi til den, at den skal strække sig over 2 rækker. Og så strækker den sig over de 2 rækker her. Så lad os slette den her ned igen. Det var alt for den her video. Jeg håber du fik noget ud af den. Og så ses vi i den næste. Tak fordi du så min video. Hvis du godt kunne lide den, så kan du trykke herop for at subscribe. Hvis du trykker hernede, så kan du komme ind på min Facebook-side, hvor du kan synes godt om den. Herover der kan du finde videoen fra sidste gang, som handlede om billeder, video og lyd. Og herover der kommer videoen for næste gang, som kommer til at handle om CSS.